lige præcis. Altså man kan sige, at i dag der er mange børn, som sidder inde foran deres computerskærm og spiller Pokémon, hvor de render rundt virtuelt og fanger dyr. Her skal vi ud i virkeligheden, og det er jo ikke kun 3D, det er jo 5D, vi skal ud og fange dyr i. Rigtig hjertelig godmorgen, og velkommen til en fredag, der er noget ud over det sædvanlige. Der er rigtig mange, der har fri på den her mellemliggerdag mellem Kristi Himmelfartsdag og weekenden, men altså også en del, der holder julen i gang. Og nogle af dem, der har været tidligt op her til morgen for at komme på besøg her i studiet, det er dig, Emil Sandorf. Altså, der er ikke to onsdage på en uge, men to gange Emil på en uge, hvor heldig har man lov at være. Velkommen til. Ja, tak skal du have, Danny. Tak skal du have. Og Mads, Dirken, du er jo fra Naturama, og som regel så er det jo ikke dig, der er i studiet. Som regel så er det jo alle, kan man sige, alle dem, der har med dyrene og med de forskellige udstillinger at gøre. Alle dem, der ved noget. Ja, men du ved jo en masse om lige præcis det, vi skal tale om her til morgen, nemlig en mulighed for at hjælpe de danske forskere med at kortlægge, hvordan det egentlig går med arterne ude i den danske natur. Og det er jo langt fra første gang, at der er bioblitz her i Danmark. Emil, hvorfor er det, at forskerne beder os alle sammen om hjælp til at registrere? Jamen altså, forskerne kan jo ikke være til stede alle steder i landet. Der er jo faktisk mange små oaser, kan man sige, hvor dyrene stadig holder til derude i det danske landskab. Og de her sådan, områder skal vi have hjælp til at have udforsket. Og med børn og voksnes øjne og hænder skal vi altså ud og se, om vi kan finde så mange arter som overhovedet muligt for at få registreret, hvad der er tilbage i den danske natur. Og jeg var med for nogle år siden, der var det over ved Ørkildvolden. Jeg husker det som, udover at vi fik registreret en masse, så var det også en festlig dag, ikke mest på grund af jer naturvejledere, der var der. Og det er jo Naturama og jeres hjemmeside, det hele starter på, fordi det er der, man kan være med. Det handler om, at vi skal registrere, hvad der er det sydfynske. Der er to events, henholdsvis i Svanninge Bjerge, og så ude på Skansen på Tåsinge, det vender vi tilbage til. Men det er jo bare det, hvor man kan komme og være med. Ideen er jo, at vi alle sammen byder ind og begynder at registrere i de her 48 timer, som BioBlitz-døgnet varer. Ja, lige præcis. Det er jo ekstremt vigtigt, at folk går ind og måske downloader den her app, der hedder... Hvad den hedder? Ja, det må være Arter.dk, jo. Arter.dk, lige præcis. Og så kan man altså være med til at hjælpe forskerne godt på vej ved at simpelthen notere i den her app, hvad man har fundet på sin vej. Og så kan det være, at dem, der sidder ude og tænker, hvordan i alverden skal vide, hvad det er, jeg har fundet på min vej. Jamen, så er det jo godt, man kommer ud til os der i Svanninge Bjerge på Skansen, og så kan vi altså hjælpe folk lidt på vej med at se, om det er en hugorm eller en sno, de har fundet derude. Ja, medmindre du spiser med bevismaterialet. Jeg kan huske, da vi var på Ørkildvold sidst, der var der nede og kom, vi ikke lige kunne finde ud af, så sagde jeg, så må jeg bare spise den. Ja, altså, kryb kan jo godt med glimrende, og det er jo fremtidens mad, Danny, det skal du... Ja, det siger de. Nu er den 21 minutter ind i her i selskab med Lucas Graham og Mickey Goyton. Det her, det er Home Movies. Det er mandag, at bioblitzdøgnene starter. Det er 48 timer, hvor forskerne rigtig gerne vil have din hjælp til at finde ud af, hvad der egentlig er i den sydfynske natur. Og det er ikke bare på Sydfyn, at det her projekt er, det er i hele landet. Men her på Sydfyn bliver der mulighed for at hjælpe forskerne og faktisk også få hjælp til at finde ud af, hvad det er, man finder, når man er ude i naturen. I har arrangementer med Naturama både mandag og tirsdag. Mandag, der er det i Svanninge Bjerge. Omvendt. Mandag er det på Skansen, sorry. Det var Tåsinge, det dejlige område ved Skansen. Fantastisk. Altså, hvis ikke man er så meget til dyr, så kan man jo sidde og nyde udsigten, mens ens børn render rundt og indsamler alverdens kryb til mig, som jeg kan sidde og hjælpe med at finde ud af, hvad er. Det er jo måske et af de smukkeste områder hernede omkring, kunne jeg forestille mig. Og jeg har nær en stor kærlighed lige præcis til det sted derude. Og hvad er det, man så må forvente at finde ved Skansen? Jamen det, som vi skal forvente at finde, det er nok alverdens form for insekter og småkravl, som vi skal have identificeret. Og det kan jo være en stor opgave sig selv at finde ud af, hvad for en type af græshop har vi fundet. Det kan måske lytte sig frem til. Man kan også kigge i alverdens faglitteratur, som er med. Man kan også altid spørge mig, eller Mads til rådet, ikke også Mads? Det er meget sjovt. Man kan i hvert fald nyde godt af, at vi altid har en ekspert med dernede, som kan hjælpe. Og det kan jo så være Emil, eller Katrine, eller en anden af vores biologer. Og så har vi jo lavet det sådan på vores hjemmeside, at man bare kan gå ind, og så kan man klikke og se, hvor det er, man skal registrere de her ting. Så det handler for os om at ligesom facilitere og hjælpe det i gang, sådan at folk kan overskue det her, ikke? Tidt, når man er ude og for eksempel kigge på fugle eller dyr, så leder man jo efter de sjældne. Altså, det er jo det, der ligesom er sporten. Her der handler det vel om at få kvantificeret og sige, altså, hvor mange er der til, det vil sige, de lidt mere almindelige dyr. De skal også registreres, det er også vigtigt. Ja, i den grad, altså, man kan sige, om ikke andet, så får vi registreret mængden af de almindelige dyr. Fordi ja. Sagen er jo også den, at vi ser jo, at der er en stor tilbagegang i antallet af insekter rundt omkring på Europa her. Og derfor så er det jo vigtigt at se, hvor stor den her tilbagegang den er fra år til år. Jeg er med på, at der kan være
klimamæssige udfordringer. Måske der er et år, der regner rigtig meget, og så dør alle pupperne af kålsommerfugl, for eksempel. Eller næste år, så er der ekstremt varmt, så alle larven lige tørrer ind. Men på den lange bane, hvis vi gør det her år efter år efter år efter år, jamen, så får vi noget valid data, vi kan bruge til at se bestandsudviklingen i småkravl. Altså, vi skal jo så korrigere en lille smule for, hvor mange Emil har spist undervejs. Det kan jo smule. Jeg ved godt, I siger, det ikke er en konkurrence, men jeg blev altså stolt. Jeg kan huske forrige år, eller sådan noget, hvor vi havde det, hvor der kommer sådan nogle tal på, hvor man har indsamlet mest. Jeg blev ret stolt over, at vi er her på Sydfyn, der har vi førertrøjen på. Det har vi, og det skal vi, den førertrøje skal vi selvfølgelig blive ved med at holde fast i, og det satser vi også på at gøre i år. Og tirsdag er der mulighed for at komme med til Svanninge Bjerge. Det skal det handle om lige efter Taylor Swift. Her er Antihero. Den er 8:45. Godmorgen. Vi har her til morgen besøg i studiet af Emil Sanderhoff for anden gang i denne uge. Mm-hmm. Hvor heldig har man lov at være? Er jeg også heldig, Daniel. Ja. Og nu skal du ud og holde onsdag her i weekenden, men på mandag og tirsdag, der er du helt fokuseret på BioBlitz. Det er 48 timer, hvor vi i hele Danmark registrerer, hvad der er af levende væsener, og det er jo altså insekterne og de små kryb, vi skal finde. Det er mandag på Skansen, og så er det tirsdag i Svanninge Bjerge. Ja, og Svanninge Bjerge, det er jo Sydfyns svar på Amazonas jungle. Det er jo altså Hasselmusens hovedstad. Og derude, der forventer vi kan finde alverdens former for, ikke kun små kryb, men måske også lidt større kryb, som måske en hugorm eller en sno, som kunne være fedt at få registreret derude fra. Og det er altså både mandag og tirsdag. I er der mellem kl. 16 og 19, er der mulighed for at få hjælp af jer. Men altså, bioblitzdøgnene er 48 timer, man kan helt døgnet byde ind med, hvad der er. Og det starter inde på Naturamas hjemmeside. Jeg synes, det bliver spændende at se, hvor meget I får i år. Noget af det sjove, tænker du også, det der med at åbne børnenes øjne for alder, de ikke har set før. Sådan, ej, hvor er det spændende, hvad er det? Mm-hmm. Ja, lige præcis. Altså, man kan sige, i dag der er mange børn, som sidder inde foran deres computerskærm og spiller Pokémon, hvor de render rundt virtuelt og fanger dyr. Her skal vi ud i virkeligheden, og det er jo ikke kun 3D, det er jo 5D, vi skal ud og fange dyr i. Og kan man godt sige det, Mads? Ja, det er helt sikkert 5D. Det ja, ja. Så her skal vi have fingrene ned i det og få brugt alle vores sanser, og det er jo altså en ekstremt vigtigt, hvis du spørger mig, Danny, i en tid, hvor mange børn de bare sidder og forsumper derhjemme. Så lad dem komme ud og hjælpe os med at gå på safari efter alle de fantastiske skabninger, som gemmer sig i den sydfynske natur. Har I den her udfordring med børnene, der er så vant til iPad'en, man kan forstørre ting, så når de ser en billede, så... Ja, det bliver selvfølgelig forstørret, men... Vi kan godt snyde lidt ved at tage et billede af bilen og så zoome ind på den med vores kamera. Tusind tak, fordi I kom og fortalte mere. I må have en rigtig dejlig weekend, Mads og Emil. Og så er der altså mandag og tirsdag, der er BioBlitz. Du kan se meget mere inde på Naturamas hjemmeside. Og så har jeg fundet din kendingsmelodi. Fedt. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.